Hej og velkommen til det nye Spawn og skråstrej den 7. december for The Crazy Spillers julekalender. Hej, det samme. Og i dag har vi Benjamin 2423 med og Anna Pau. Og jeg er sult, og jeg skal spise. Jeg tager en hvid kartoffel. Jeg er usynlig, så de kan ikke se mig. Au! Nej, du er gyldig. Nej! Godt det. Det var ret længe. Benjamin og dem, de vil lave brød og kage og sådan ting der. Jeg laver tak. Du laver brød, Rind. Bare så jeg ved, det er events. Der er brød onsdag. Og der er cookie mandag, og så er der tærte torsdag med mig. Ja, men du må også godt få lavet nogle tærter, for nu skal vi også bruge til vores julefrokost. Ja, ja. Nå ja, det er jo rigtigt. Der er julefrokost i morgen. Det er rigtigt. Ja. Der er bare bare noget fanden. Hvorfor? Åh, stupid ass. Ah, dammit. Jeg tror, jeg har mistet. Men ved det godt, hvad vi holder vores julefrokost. Den ved, René ved godt det. Jeg ved det faktisk ikke. Nå, så viser jeg dig lige det. Okay. Og til dem, der ikke har set de tidligere videoer, så kan vi lige vise til vores... Og vi har nu fået opgraderet vores spawn. Ja. Til en ny og finere udgave. Benjamin, hvis du følger efter mig, så kan du... Åh, du... Bare gå lige ud. Den er vej. Nej, den anden vej. Det er umuligt at se noget usynligt. Så bare løb herind, ikke også? Ja, jeg kan se det. Jeg kan se de bobler. Kan du se den kylling der? Så åbner jeg døren nu. Ja, jeg kan se dig. Hvor er den nu? Hvor er det? Så skal du herind. Emil, du kan også bare åbne. Nå, herind, okay. Ja, det er her, hvor holder julefrokost. Og herind. Jeg kan bare drikke. Hvor er du nu herinde? Hvad var det her? Er der noget herind? Emil, bare drikke. Kom herind, Benjamin. Skal lige vise dig. Hvor er du? Hvor er du? Hvor? Jeg kan finde dig. Hvor er du henne? Og nu skal jeg lige op i min tårn. Åh, der er du. Jeg kan se. Nå, nu hen. Derovre. Hvor er du nu hen? Jeg er gået. Ah, godt. Behold dit diasvær på dig. Fremme. Så kan jeg se, hvor du... Hvor er du nu? Det ser altså lidt pervers ud. Ja, fremme. Fremme. Så, tak for det. Tak. Sådan. Ej, nu når du har diasvær fremme, når du er usynlig, det ser altså lidt underligt ud. Ja, det er bare sådan en flyvende diasvær. Nej, jeg mener, at det kører op ned. Give me the diamond sword! No. Benjamin, kigger du din inventory? Ej, diamonds! Hvor? Hvor er det? What? Jeg så diamonds. No. Flyvende forbi. Fløj. Simpelthen forbi. Men hvor? Hvor? Hvor er du? Where's all the diamonds? I need diamonds. Nej, der er kun 10 sekunder tilbage. What? Hvorfor? Fordi den er ved at overstå min potion. Aha. Yeah, jeg så dig. Nu kan jeg se dig. Nu kan vi se dig igen. Har du set Lolle Tolles pæne hus? Hvor? Ja, hvor også de også var. Haha, du mener næsten ligge regnet. Der var ikke noget pænt der. Hey, man må ikke smadre det der. Nej, man kan ikke smadre det. Der står bare betal. Se. Yay, X. Og nå ja. Woohoo! Så jeg kan ikke huske det, men har I vist byens smadres XP-spawner? Nej. Jeg tror faktisk ikke, jeg viser nej. Jeg har faktisk ikke set det. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Du kan bare gå til sporen. Jeg skal lige op og hente mine kartofler. Eller knøfler. Knøfler. No, take me. Jeg vil med. Emil, åbenbart for mig. Og vi spiller ikke med juletekstepæk i dag, fordi... Det er vi for dårligt. Ja. Emil, åbne nu op for mig. Jeg er med en. Men jeg skal lige finde en knøffel, og din lille knøffel, som vi... Ej. Vi skal lige have med os knøffel ud i ovnen. Og vores and. Jeg har masser af and. Eller du mere kylling? Det er and. Det er and, for så er den. Det er kylling! Kraft det med and. Lad mig komme ind. Jeg kan ikke se noget. Ja.
også en diamant, det er også en slags mad. De her! Look at me, da de her! Nej, hvor er du hen? Nej! Vil du se byens XP farm? Ja, nu vil jeg se. I have a mass play. Cheers, guys. Jeg skulle også lige se, om der er nogen, der købte en grund her. Der er masser af brød. Nej. Er der ikke? Nej, og den er ikke engang sat til salg. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, fordi det er den. Kom nu her, Benjamin. Det er den der ikke. Den er ikke sat til salg. Det er fordi, det er lækker sådan, tror jeg. Og nå ja, det er også pisse underligt det her. Kunne du huske det med byen? Nå ja, det er, den starter her. LOL! Var det de her to blokke, der er forskel? Ja, så er det lidt godt af en ting. Spawner. Nå. Så går vi lige hernede til vores XP's farm. Hvor? Den er vej. Smart. Og hvis du tager den dårlige vej, så kan du komme derned, men du kan også tage den anden vej. Sådan. Zombie! Prøv at falde ned. Smart! Woohoo! I kill you, zombies! Zombie! Og til en lidt mere hemmelig indgang i den her. Det er altså hemmelig, men... Zombie! Jeg lægger fordi det ser specielt pænt ud. Tak for ikke. Der må du komme... Hallo! Jeg ved det ikke. Where's... Give me a diamond. Det ser måske lidt dumt ud, vi laver det også om senere. Hvad laver du dernede? Jeg går lige til sporen. Hold kæft, det hedder. Hvad skal vi mere vise? Nå, det er stadig kernet, ja. Er René har fået julen. Eat food. Give me a bunch of food. Get your diamond. Hvad da? Jeg vil have en boner. For nu af, lige nu vil jeg i hvert fald ikke sats. Vi ses nu. Det er jo til spawn. Ja, den har jeg kommer ind. Jeg er inde på min grund. I har trængt ind på et fjald. Ind på et område, der er ulovligt. Ud. Hov. Kom der. Jeg skal bruge. Hvis der er en kylling deroppe, så griner jeg. Luk! Luk mig ind! Emil, luk mig nu ind! Nej! Nej! Jeg vil ikke! Nej, Emil! Jeg synes, vi skal gå i PvP, eller i hans PvP, så bare kan stikke derinde. Problem. Benjamin, vil du ikke med ind i hans PvP? Yeah! Ellers skal vi ikke. Nu kan vi så fortælle jer, hvor alle vores æg fra, for eksempel hvis I har set... Prank. Fule prank. Kommer du ind, René? Eller hvad hedder Benjamin? Jeg har åbnet. Jeg kommer lige om lidt. Nej. Jo. Så stille. Sjøren lækker. Fail! Du er lige meget! Åh, jeg greb lige hernede. Woohoo! Yeah! Du er lige meget! X! Det er mine! Hvor helvede er. Nå. Det er mine æg! Det vil slut for den episode. Nej! Ses til næste episode. Jeg hopper ned i det her hul her, og så dør ræber jeg mig selv til med at level 8. Og du skal ikke tage med diamant, for det vil jeg gerne have tilbage, Benjamin, okay? Jeg vil se det. Nej, det bliver sent nu. 1, 2, 3. Luk røven!